Bibelen er tydelig omkring, hvordan man bliver frelst og får evigt liv i himlen. Det handler ikke om, hvor god man er. Der står i Romerbrevet kapitel 3, vers 23, for alle har syndet og kommer kort af Guds herlighed. Så alle mennesker har begået synd før. For eksempel har du løjet før. Jeg ved i hvert fald, jeg har. Så jeg har overtrådt Guds lov. Og synd, det betyder at overtræde Guds lov. Det er de dårlige nyheder, at ingen mennesker er gode nok. Der står i Åbenbaringen kapitel 21, vers 8, med de frygtsomme og vantro, og de afskyelige og mordere, og hårkale og troldkale og afgudstyrkere. Men så står der, og alle løgnere skal have deres del i søen, som brænder med ild og svovl, hvilket er den anden død. Så vi fortjener bare ved at have løjet før, bare ved at have overtrådt Guds lov, og komme i helvede. I Matthæus evangeliet, kapitel 25, vers 41, står der skal han også sige til dem på den venstre hånd, gå bort fra mig, I forbandede, ind i evigvarende ild, forberedt for djævlen og hans engle. Så det er de dårlige nyheder. Alle mennesker fortjener faktisk at komme i helvede. De gode nyheder er så, der står i Johannes evangeliet, kapitel 1, vers 21, den næste dag ser Johannes Jesus komme til ham og siger, se Guds lam, som borttager verdens synd. Så det vil sige, Jesus, som er Guds lam, har borttaget verdens synd. Altså alle de synder, du og jeg har begået, dem har Jesus taget på sig. Der står i 1. Korintherbrev 15, vers 3-4, for jeg har overleveret til jer først af alt det, som jeg også modtog, hvordan at Kristus døde for vores synder efter skrifterne, og at han blev begravet, og at han opstod igen den 3. dag efter skrifterne. Så det er det, han gjorde for os. Han døde for vores synder, han ofrede sig, fordi han er Guds lam. Det som der skete til påsken, så blev han begravet, og så opstod han igen. Det vil sige, han besejrede døden, og han betalte faktisk for det evige liv. Han betalte for frelsen, som vi ikke fortjener, men som vi får, fordi Jesus har betalt for den. Den straf, vi fortjener. I Efeserbrevet 1:7, der står der, i hvem vi har forløsning gennem hans blod, tilgivelsen af synder, efter rigdommene af hans nåde. Så det vil sige, det er hans blod, der er blevet udgivet for os, som gør, at vi kan blive tilgivet af vores synder, alle vores synder, det vil sige også dem, vi kommer til at begå hele vores liv. Altså alt det fra start til slut i livet, og så fra alle mennesker. Det er hans blod, der har gjort, at vi kan komme i himlen, og vi kan blive frelst fra helvede. Men der er så en ting, vi skal gøre. Han har betalt for det hele. Der er så bare en ting, vi skal gøre, for at modtage den her frelse, modtage den her gave af evigt liv, som Jesus har betalt for. Der står i Romerbrevet 5, vers 2, ved hvem vi også har adgang ved tro, ind i denne nåde, hvor i vi står og fryder os i håb om Guds herlighed. Så vi har adgang ved tro ind i Guds nåde. I Apostlenes Gerninger kapitel 16, der er en, der spørger, hvad han skal gøre for at blive frelst. Og så står der i vers 31, og de sagde, tro på Herren Jesus Kristus, og du skal blive frelst, og dit hus. Så det vil sige, der står ikke, gå i kirke, og du skal blive frelst. Der står ikke, vær et godt menneske, og du skal blive frelst. Fordi vi ved jo, ingen mennesker er gode nok, alle har syndet. Der står ikke, bliv døbt, og du skal blive frelst. Der står ikke noget andet end bare tro. Der står, tro på Herren Jesus Kristus, og du skal blive frelst. Så det vil sige, vi bliver frelst, hvis vi tror på Jesus. Og det vil sige, at vi tror på det, han gjorde for os. Han døde for vores synder og opstod igen. At han betalte for det hele med evigt liv. Tro, det betyder at stole på nogen. Så det er ikke bare, at vi tror på, at Jesus eksisterede. Det er der mange, der gør. Men vi tror på, at han døde for os, og vi stoler på ham. At han har betalt for evigt liv, og han kan bringe os til himlen. Og tro på Jesus, det betyder at stole på ham. I Salmernes bog 115, vers 11 står der, I som frygter Herren, stol på Herren. Han er deres hjælp og deres skjold. Så det vil sige, hvis man frygter Herren, at straffen i helvede er som vi fortjener for vores synd, så skal man bare stole på ham. Det vil sige stole på, at Gud sendte sin søn Jesus Kristus, som også selv er Gud, at han døde for vores synder. Han ofrede sig for os. Så stoler vi på ham, og så vil vi blive frelst. Så tro det ikke, at vi tror bare, at han eksisterede. Det er ligesom en holdkaptajn i fodbold, som siger til sine spillere, jeg tror på dig. Det betyder ikke, at han tror på, at han eksisterer. Det betyder, at han stoler på ham, at han kan gå ud og score mål og gøre det, som han siger. Og på samme måde skal vi tro på, at Jesus skal gøre det, som han siger, det vil sige at frelse os, hvis vi tror på ham, hvis vi stoler på ham. Og ved at stole på ham, vil det så også sige, at vi ikke stoler på os selv. Det vil sige, at vi tror ikke på vores egen gerninger, men vi tror på Guds gerning. Der står i Johannes evangeliet 6, vers 29. Jesus svarede og sagde til dem, det der er Guds gerning,
at I tror på ham, som han har sendt. Så det er ikke vores egen gerning, at vi kan være gode og blive døbt og gå i kirke og alle sådan nogle ting. Men at vi tror på det, som Jesus gjorde, hans gerning. Det vil sige, at han døde for os og opstod igen. I Efeserbrevet 2, vers 8-9 står der, for at noget er I frelste gennem tro, og det er ikke af jer selv, det er Guds gave, ikke af gerninger, for det ikke nogen mand skulle prale. Så det vil sige, når vi tror på Jesus, så betyder det også, at vi ikke tror på vores egen gerninger. Det vil sige, at vi stoler 100% på det, Jesus gjorde, og 0% på det, vi gjorde. Hvis vi stoler lidt på vores egen gerninger, så viser det bare, at vi egentlig ikke helt stoler på, at Jesus har gjort nok på korset. Så vi skal stole bare 100%. Vi skal frelægge os alt det, som vi tror, vi selv kan, og så bare 100% stole på Jesus. Når man så først har troet, det vil sige, det sker et øjeblik, hvor man vælger ikke at stole på sig selv, eller på kirke, eller på dåb, eller noget, men så bare i det øjeblik at tro på Jesus kun, tro på det her budskab, som han siger. I det øjeblik, så bliver vores sjæl frelst, og så er vi frelst for altid. Det vil sige, der er ikke noget, vi kan gøre igen for at miste vores frelse. Der står i Johannes evangeliet 11, vers 26, og hver den, som lever og tror på mig, skal aldrig dø. Tror du det? Så det vil sige, at vores sjæl skal aldrig dø. Fordi vores sjæl eller ånd er frelst for altid. Vores krop kan selvfølgelig stadig, altså vores kød kan selvfølgelig stadig gå ud og synde og gøre sådan, at vi kommer til at stadig have en kamp mod synden i vores eget liv. Men vores sjæl vil altid være frelst. Så frelsen, den handler om vores sjæl eller ånd, og ikke om vores kød. Og ikke om vores liv her på jorden. Det handler om livet i evigt liv i himlen. I Efeserbrevet, kapitel 4, vers 30 står der, og bedrøv ikke Guds hellige ånd, hvorved I er besejlet til forløsningens dag. Så det vil sige, når vi bliver frelst, så bliver vi besejlet med Guds ånd. Besejlet, det vil sige, at vi er låst fast, altså ligesom hvis man tager en dagbog og låser den fast, så er den en besejlet bog. Vores ånd bliver altså besejlet med Guds hellige ånd, når vi bliver frelst. Lige så snart vi er frelst, så bliver vores sjæl besejlet. Altså det vil sige, lige så snart vi tror på Jesus og ikke på os selv, så bliver vores sjæl frelst, besejlet, vi får evigt liv, og så ved vi 100%, at vi kan komme i himlen, at vi kommer i himlen. Vi ved det 100%, hvis vi tror på budskabet her, hvis vi tror på Jesus. Der står i 1. Johannesbrev 5, vers 1, hver den, som tror, at Jesus er Kristus, er født af Gud. Så det vil sige, når vi bliver frelste ved tro, så bliver vi besejlet og får evigt liv, men vi bliver også Guds børn. Det vil sige, vi bliver åndeligt født, og faderen i himlen bliver vores fader jo. Så det, at man bare skal tro på Jesus, betyder selvfølgelig ikke, at man bare kan leve sit liv, som man har lyst til, uden konsekvenser. Selvfølgelig, det kan man godt i princip, fordi man kommer i himlen lige meget hvad. Fordi det handler ikke om, hvordan man lever sit liv. Men så vil man selvfølgelig få et dårligt liv her på jorden, hvis man som Guds barn går ud og bare synder, og bare spilder sit liv her på jorden. Så der står i 5. Mosebog 8, vers 5, du skal også overveje i dit hjerte, at som en mand tugter sin søn, så tugter Herren din Gud dig. Så det vil sige, at hvis vi som Guds børn, vi er frelste, og Gud er vores fader, det vil aldrig stoppe. Så vores åndelige DNA, kan man sige, vil aldrig ændre sig selvfølgelig. Vi er altid Guds barn, når vi er frelste ved at tro på Jesus. Men hvis vi bare går ud og synder, så vil vi selvfølgelig blive straffet her på jorden. Så vil han tugte os i det her liv. Jeg blev frelst i 2011, der troede jeg på det her budskab. Hvis jeg nu for eksempel i dag går ud og gør noget helt vildt slemt, altså en rigtig grov synd, for eksempel udrøver en bank, eller noget helt ekstremt, og så måske på vej ved at flygte fra politiet, kommer jeg til at køre nogen over, så det vil sige noget rigtig slemt, drab, så vil Gud sørge for, at jeg bliver straffet helt klart, fordi jeg er Guds barn. Det kan godt være, at andre mennesker, som ikke tror på Jesus, som ikke er hans børn, de kan leve deres liv i synd hele deres liv, men de vil selvfølgelig komme i helvede, når de dør. Men hvis jeg for eksempel, når jeg tror på Jesus, eller du tror på Jesus, så vil du være Guds barn, og hvis du begår sådan en grov synd, så vil han rigtig sørge for, at du bliver straffet. Det vil sige, at der er ikke noget uden konsekvenser. Der er konsekvenser for det, vi gør. Men det handler om det, der er her i livet. Når man bliver frelst, så handler det om din sjæl. Det handler om din ånd, og hvor du kommer hen efter livet her på jorden.
Så det er det eneste, man skal gøre. Tro på Jesus. Tro på Herren Jesus Kristus, og du skal blive frelst. Der står i Johannes evangeliet 6, vers 63, det er ånden, der levende gør. Kødet gavner ingenting. Ordene, som jeg taler til jer, de er ånd, og de er liv. Så det vil sige, det er de ord, du hører fra Bibelen. Det er de ord, du skal tro på. Du skal tro på, hvor der står, tro på Herren Jesus Kristus, du skal blive frelst. Hvis du tror på det vers, så vil du være frelst. Hvis du stoler på det Jesus gjorde for dig. Det som der står i for eksempel i 1. Korintherbrev. Hvis du stoler på det, at han døde for dine synder og opstod igen, og at han er din frelser, og ikke noget andet, så vil du være frelst i det øjeblik, og så vil du have evigt liv, og så ved du, at du kommer i himlen, når du dør. Så modtag frelse ved tro, og så vil du blive frelst i det øjeblik, du tror. Hvis du tror på det, så modtager det budskab. Hvis du forstår det og modtager det, så er du frelst. Og du kan være 100% sikker.